Halløj og velkommen til. Det her det er min podcast, og lad mig først lige starte med at advare om, at jeg har aldrig nogensinde lavet en podcast før. Og rent faktisk har jeg heller aldrig nogensinde lyttet til en. Jeg har ikke engang lyttet til så meget som et afsnit i en podcast. Jeg har lyttet lidt, men jeg har aldrig nogensinde hørt noget til enden, fordi jeg mister simpelthen fokus. Denne her podcast, det er min måde at få afløb for mine frustrationer på. Fordi jeg har været igennem en episode, som jeg har et behov for, at der skal tales om. Jeg har ikke behov for at tale med en person omkring tingene. Jeg har egentlig ikke behov for, at der er nogen, der skal komme med feedback til mig. Det jeg har behov for, det er at få tingene sagt. Jeg tror på, at ting skal siges, når det er, at der er noget fundamentalt galt. Det vil sige, jeg har nogle oplevelser i mit bælte, der gør, jeg føler, jeg er nødt til at påpege de her ting her, for jeg tror ikke på, at emnet er belyst godt nok. Således er jeg blevet fanget indtil flere gange i ting, som jeg mener ikke er ret eller rimeligt, men som kommunen rent faktisk har påpeget, at det både er ret og rimeligt, men også forventeligt. Det er noget for mig, der klinger hult, fordi hvis jeg forventer noget, og jeg ikke møder det billede, jamen, så er der noget galt enten i det billede, eller i min forventning. Jeg har igennem det her forløb hørt en påstand, der hedder sig, at jamen, det gør 98 andre kommuner også. Det jeg ved, de mener, det er, at det gør alle 98 kommuner. Hvis man vælger at bruge et argument som det, så har jeg et fundamentalt problem i mig med at acceptere det. Fordi jeg har et udtryk, der hedder sig, at bare fordi alle andre vælger at køre ud over klippen, så følger jeg altså ikke efter. Jeg mener aldrig nogensinde, at man må ligge til grund for noget, at det gør alle andre. Hvis man vælger at gøre det, så vælger man også at følge strømmen, så vælger man også at begå de samme fejl. Specielt når det kommer sig til sådan noget som sundhed, sådan noget som hjemmepleje, sådan noget som det, du får brug for den dag, hvor tingene enten går galt, eller du bliver gammel. Der mener jeg ikke, at man kan bruge et argument, der hedder sig, at jamen, det gør alle andre. Fordi alle andre er ikke dig. Det vil sige, vi er 7 millioner eller et eller andet der omkring i Danmark. Men vi er jo ikke alle sammen ens. Vi er forskellige individer. Så du kan ikke bruge et argument, der hedder som det gør alle andre, fordi vi er ikke som alle andre. Vi er ikke alle sammen ens. Jeg har stødt på nogle udfordringer lige præcis i mit forløb, der har gjort, at de her ting her, de er simpelthen nødt til at blive påtalt af mig. Om du så gider at lytte, det er jo så det, vi er nødt til at finde ud af. Jeg har i hvert fald lyst til at tale om det. Jeg har ikke lyst til at få feedback, men jeg har lyst til at få det i talesat. Jeg håber selvfølgelig igennem det her, at der sidder en derude på den anden side, der rent faktisk har en pondus eller en virkning et eller andet sted, hvor de kan sige, jamen det her det er ikke sådan, det skal være. Det her det er ikke det, vi har villet. Fordi jeg tror ikke på, at de ting, som jeg kommer til at belyse igennem det her, er noget, der hverken er ret, rimeligt eller burde være forventeligt. Det burde være på en måde, hvor vi er sikre på, at det sikkerhedsnet, der så ligger bag ved os, hvis det er det her, det går galt, men det rent faktisk også er en sikkerhed. Jeg vil komme til at fortælle ting fra mit personlige liv, hvilket er det, der skræmmer mig allermest, fordi det bryder jeg mig ikke om. Men jeg kommer også til at tale en del omkring det, som der har påvirket mig og mit forløb, som har været udefrakommende. Det er både personligt, men det er så sandelig også i sundhedssektoren. Jeg håber, du vil lytte med, og jeg håber ikke mindst, at du vil tage tingene til efterretning, og du dermed bliver en stemme i lige præcis det her emne, så vi måske kan få sat noget lys på sagen, men lige så vel også, at vi kan få gjort noget ved det her, som kommunen mener er ret rimeligt og forventeligt, men som jeg er rimelig sikker på, at du vil sidde med en følelse af bagefter, der hedder sig, men det er ikke ret, det er ikke rimeligt, og det burde overhovedet ikke være forventeligt.
Og hvis ikke, så håber jeg ikke, du har spildt for meget tid. Men det her, det er i hvert fald de ting, som jeg vil komme ind omkring. Jeg håber, du vil lytte med. Det her, det er Stilstand i bevægelse. Mit navn, det er Andy. Og det her, det er min sandhed.